alle sammen, og velkommen til denne video. I dag skal ham her, Carlo, filme mig. Men Carlo, du skal holde den sådan her. Sådan der. Okay, så vi tager lige med stemme. Vi tager så her ned. Der er lidt midte til jer. Vi kan se Ronaldo. Kaninen hedder Ronaldo. Hvorfor er sådan ikke navn til de baller? Kan du sige hej? Au, hvor hælder. Puh, er det. Carlo, film lidt ned. Jeg er sådan der. Hvad siger du, mand? Hvor er det gældig? Hernede er en lille luller. Hernede er en lille luller. Vi skal prøve at se. Der! Høj! Det var en sand for en rød luller. Ej, den vej. Så lukker vi. Kom. Her, Carlo. Hvis du gider holde den her hurtigt, så tager vi den ind i næste. Det var så alt for den her video, og jeg tænker bare, at det bliver fedt. Det bliver fedt at ses i næste video. Måske der kommer en video ud, men vi kunne ikke helt lave slutningen, fordi der var givet noget galt med, at vi lavede det med. Så ja, vi ses egentlig bare i næste video. Og nej, den næste video, den har vi sådan set lavet, men der lavede vi ikke en slutning, fordi der kunne vi sådan set få noget af på appen. Så ses sådan set lige om lidt. Hej, og vi skal lige over med drikkedunken, og så slutter vi. Og nu går vi over til kaninerne. Jeg er dårlig fyldt, det har jeg. Skal vi give dem deres mand? Og lige så leder I efter jeres mand. Sygt! Klokken er nu. Hvad for klokken? Jeg tror ikke. Det er meget. Lige meget. Er du syg i hovedet? Nej. Nå, hej hej, ses i næste video. Og I må undskylde, der kommer ikke en slutning på den anden video, vi lægger ud, men ses om lidt. Bra! Gud, bra! Hvilken 50'er? Ses om lidt. Hvilken 50'er? Ses i næste video.